Men vil det sige, så ses vi på Skanderborg, eller hvad? Nå ja, for helvede, det gør det rigtigt. Ja, det er rigtigt. Så kunne det da være, at jeg næsten skulle være vært ved en lille bumgar. Hvad er en bumgar? En joint. Den årlige fra. Nå, okay. Den sparker jo hårdt en hest. Er du klar over det? Nej, det er ikke klar. Det er et tryllestøv. Men lige døber i fisken på klokblomst, og så drysser vi. Blanding eller helt møg beskidt og sådan helt rent. Ja, det er godt. Men jeg kan også lidt op i forhold. Men var der noget taler med kastet op inden ved pissoiret? Ja, det er så ikke på det der tøj. Det er det tøj, han har taget af, så. Der er han stadigvæk i jakke, ikke? Hvad siger du? Kasper, Frank og mig og vi har ligesom været nede den her vej nogle gange og diskuteret, hvorvidt vi skulle gøre det eller ej. Og flere omgange har vi lukket det ned, fordi vi synes, at serien havde det godt, hvor den var. Eller, hvad kan man sige, universet passede godt til de 25 minutter. Jeg kan ikke bare lave halvanden time med det der, så sender vi det. Det optræder jeg med det her. Det er hele dagen, der ligger her og ruller rundt, og så vil have den sendt rundt på 10. minut. Men da vi så ligesom fik, tror jeg, sådan noget armslængde til det, så var vi stadigvæk nysgerrige på figurerne. Og der var stadigvæk noget i det, vi følte, vi kunne folde ud. Der var nogle steder, vi ikke havde været henne med karaktererne, som vi havde lyst til at komme hen. Det ligner lidt mere allerede, Mikkel, ikke? Ja, det er rigtig godt. Og så tog vi afsted til Malaga for at sidde og skrive i 3 dage. Vi havde sådan set sjovt, at vi arbejdede skide konstruktivt og hårdt, men vi kunne simpelthen ikke knække nøden. Det er jo meget godt, fordi det gør det, de synes, at det ikke har sovet det. Normalt har vi været vant til at have 10 historier i en sæson, som hele tiden kunne ligge og bounce ind og ud af. Så hvis den her ikke lige var den, der spillede for os i dag, så kunne vi tage en anden, eller historierne kunne inspirere hinanden. Og det er jo forfærdeligt at vågne op sådan her. Denne gang skulle vi blive enige om en historie, som ligesom var den. Og lige pludselig tror jeg måske også, det blev sådan lidt, hvad er den rigtige historie, og hvad er den store klovnhistorie? Og der fandt vi tilbage til en enkelt historie, og så det er så den klovnhistorie, vi har i os lige nu, og så forfulgte vi den. Ja, det er jo den første klovnscene, vi laver overhovedet, det her på Skanderborg, og det er det her outfit. Så er vi i gang, tror jeg godt, man kan sige. Det, der sker, det er, at jeg vågner op her, efter at have røget en bumkarl sammen med Kasper og Lars. En bumkarl er den mest powerfulde joint, man overhovedet kan ryge. Det er en joint, der er rullet i klokkeblomsts fisse, som jeg husker. Det er vist sådan, den er beskrevet. En meget stærk joint. Og der vågner jeg op her, fuldstændig ødelagt og ved ikke, hvor jeg er. Og så går jeg hele vejen op her forbi Rytme Hans på Skanderborg Festivalen og ender med at finde Kasper op ved pissoiret, hvor han knaller en fremmed mand. Det er scene 1. Jeg tænker, du ligger her, som du har det der som baggrund. Du ligger her, så er det simpelthen fast søvn her. Ja. Det er ligesom 2 varianter. Den ene er, at den er nærmest er beamet ned, ikke? Altså, man er fuldstændig opgivet at finde ly for noget, som helst, bare lagt sig. Ja. Og den anden er, at man ligesom har prøvet at kusse sig ind under et eller andet, ikke? Ja. Ligesom for at få ly. Ja. Lad os lige starte med, bare at du lige prøver at lagt op, og den der. Kære alle sammen, så bliver vi klar til dagens første optagelse, for at finde pladser. Ja. Ja, men lad os bare lave den. Jeg var bange. Ja. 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 Værsgo! Hallo? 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 Hvad laver du her? Hvad laver du her? Ha? Du skal væk derfra. Lad det være.
Du skal lade være. Det er dig, der ligger foran min butik, okay? Du drikker eller hvad? Du er junkie eller hvad? Hvad laver du? Hej, jeg er lige faldet i søvn. Væk. I skal væk herfra. Kom. Du skal væk. Hold op med det. Jeg kender... Har du ikke et eller andet, jeg lige kan tage på? Du skal bare komme væk herfra, okay? Det er dig, der kan stoppe det? Det ved jeg faktisk ikke. Det er sjovt, du stresser mig for. Ja. Altså ligesom en mulighed også for at gøre det kort, altså ligesom at klippe det. Altså du ved, så ligesom det er intens kortere. Men jeg tænker også, at Alexander, hvis jeg er sjovt og kult, det er en travle falafel. Ja, jeg synes, jeg har. Det synes, jeg er sjovt. Ja, ja, kom. Videre, ikke? Videre. Ja, Dan, det blev den første scene, der fik i Sammy hold, for det var dengang, han var med os. Kommer du her, så står du her, og kigger. Når du så står her, så får vi lige cue til Kasper. Prøv lige et blik. Så kigger Kasper op, så prøv lige at holde det der lidt længere, end det måske også føles sundt. Ja. Skal jeg blive ved med at knippe eller lige stoppe? Nej, det tror jeg, du stopper. Jeg synes, jeg ser lige nu. Stopper naturligvis Emme. Ja. Så har I øjenkontakt. Så går du den vej derfra. Den vej ned der, ikke? Ja, ja. Det var det der. Ja. Og så kan vi sige, om Kasper så når efter det her tjek, eller vi samler det op i næste, det må lige sige. Men ellers, hvis jeg ikke siger tak, så lukker du bare bukserne, ligesom man lurer efter fanget. Okay, godt nok. Og hvordan vil du stå, når du så står du foroverbøjet? Jeg knipper først. Ja, men det, du, så står du... Er du sådan foroverbøjet? Nå, det er dig, der knipper. Det er sådan, det fungerer, men... Nå, men jeg tror, du bliver knippet. Ja, det gør jeg også på tid. Det gør vi bedre, så. Når hvis jeg står foroverbøjet, så vil jeg stå... Jamen, det er lige det. Jamen, det er det, så får vi sådan... Så vipper du. Du vipper lige enden op, ikke? Jeg kan ikke svare. Ja, det er det. Du mener, fordi du ikke kan svare, så kan du ikke knalde. Det er den eneste grund til, at jeg kan modtage det. Altså. Jeg fik svaret det. Og jeg vil egentlig stadig skive jo, selvfølgelig. Så mit blik er ikke... Altså, der er jo ikke noget nej. Mere. En tåget liderlighed, der må være. Altså, det er sådan noget. Ja. Dels, altså, folk er også helt døde. Vi kan ikke døde. Ja. Det er det, vi spiller hele filmen på. Vi er ikke døde. Vi siger på den måde. Godt. Klaus, Kasper, du har lige at komme ud. Vi går videre, venner. Ubehageligt og farligt, hvis det er mig, der gør det. Jeg bliver sårbar og ydmyget, hvis det er mig. Men, altså, det kan være, hvor... Nu kan du klippe på begge veje. Det kan du klippe på sammen. Ja. Jeg havde engang nogle æg, som... Jeg havde dem med en sådan en lille nøgle, som passede til min kurv. Med en lille, vilde kurv med nøgler! Og siger, det har aldrig været mine! Flyt den! Altså, jeg er jo ikke knedet ham, hvis det udgår, tror du. Altså, vi har haft skæg aften, ikke? Altså, jeg gjorde en skid, okay? Så er det okay, det. Godt, tak. Hvis du siger det. Jeg ved ikke, hvad der var, jeg så. Prøv at høre. Jeg kan jo ikke vide, hvad du ser. Jeg har jo ikke dine øjne, men jeg kan ligesom... Jeg ved jo, hvem jeg er, hvor jeg er, og hvad jeg er. Ikke også? Så lad os nu lige... Ja. Noget morgenmad, ikke? Altså, vi skal lige kunne tænke, ikke? Mm. Vi kører noget continental, yes. Eller engelsk, det ved jeg ikke, hvad du vil have. Hip som hop. Ej, du må da vide, hvad du vil have, altså. Ja, jeg tror faktisk, jeg prøver at spise continental og engelsk. Ja. Så tager vi en af hver. Man, det er også noget med på festival, så viser man virkelig altid på hus, og man kan ikke aldrig rigtig huske noget. Og det var en lidt absurd situation at være ædru hele tiden. Altså, det var som om, man hele tiden var kommet 6 timer for sent til en julefrokost. Altså, jeg havde fornemmelsen at være fuldstændig hægtet af hele tiden. Og vi skulle arbejde, og folk omkring os var festet og havde det så sjovt. Til gengæld var folk vildt søde. Altså, man frygter jo altid, når folk bliver fulde, at der så er en, der siger, kigger du mig, eller har du problem, eller et eller andet. Det var der slet ikke noget af.
det var faktisk på et tidspunkt der i løbet af natten, hvor vi laver en natoptagelse, hvor jeg lå rundt i undertøj i strømpesokker i 3-4 timer med fulde mennesker omkring mig hele tiden. Der pludselig er der en 3-4 fyre, der griber fat i armen på kameramanden og siger, lad dig være for helvede, kan du ikke se, han er fuld? Og det er den folkelige hjertevarme, der møder stod, som ja, gjorde rigtig godt. Nu har vi snakket med de der folk på bøgescenen og med Helmi om, hvordan vi skal lave fra en afbryder. Som de fleste af dem sikkert ved, så vil de gerne have, at vi gør det i koncerten, en rigtig koncert, uden at der er nogen, der ved. Jamen, nu skal vi op og lave en scene på den scene, der hedder bøgescenen og afbryde Thomas Helmi midt i hans koncert. Faktisk midt i nummeret Stupid Man. Hvad skal der på? Undertøj. Møg, beskidt, hvidt undertøj. Altså, hvad kan man sige, basisdragten i Franks univers. Vi havde et lille møde med Helmi tidligere i dag, hvor vi sådan ligesom gennemgik hele sceneriet og faldgrupperne osv. Der var han super cool, Helmi. Han var langt foran os på mange måder og havde forstået, hvordan scenen skulle laves og fortalte os på mange måder, hvordan det skulle være. Det har vi været meget glade for. Han er professionel simpelthen. Desværre er den absolut imponeret over hans toiletfaciliteter hernede. Jeg har prøvet at finde et toilet her i Helmis backstage-område. Det findes ikke. Jeg må simpelthen konkludere, at Helmi han skider ikke længere. Det er en beslutning, han har taget for år tilbage. Men lige har muligvis set det og har sagt, at jeg bryder mig ikke om det, Thomas. Og siden den dag har han simpelthen ikke skidt. Det er en beslutning. Der er i hvert fald ikke noget toilet hernede. Og så må man jo udlede, hvad man har lyst til at udlede. Jeg elsker klog. Jeg er Thomas Frank. Stor fan, fedt. Stor fan. Vi skal ind og lave en lille ting med ham. Ja. Det er fedt. Ej. Nej, det er skide godt. Ja. Alle til Tom. Det er også mig. Og der kommer film. Ja. Så er farmand med. Det er stærk. Jo. Ved I, hvor der er toilet her, Jørgen? Det er lige der. Thomas Helmi er den eneste, der vil have det jo. Alle de andre kunstnere og det ødelægger deres sæt. Thomas Helmi er så meget ovenpå, han er pisseglad. Så vi siger, hvad vil du gøre det i dit ekstra nummer? Nej, siger så, går du bare ind og afbryder hele lortet. Det, jeg frygter allermest, det er sådan set, at jeg kommer til at skubbe Thomas Helmi så hårdt, når jeg løber scenen, at han vælter ned i graven, eller på en eller anden måde kommer galt afsted. Det vil være meget uheldigt. Det, der også er sket, det er, at der kommer nogle sikkerhedsvagter ind på et tidspunkt, der hiver mig ud, og der skal man også være det på, at jeg ikke kommer galt afsted. Så det er simpelthen nogle sikkerhedsspørgsmål, der fylder mit hoved 100%. Øvrige holder helt op at køre. Her det er Thomas Helmi, og det er den store danske rockstjerne, og han er den eneste, der synger på dansk, og han er min held. Den stemning er på hele holdet, hvor jeg sådan har nogle sikkerhedsmæssige ting, jeg går og tumler lidt med. Jeg ellers er sådan meget afslappet om, hvad der skal ske. Det er bare for love with the stupid man. Og da vi så rygtet går, at det bliver i det nummer der nåede jeg så at komme om, og jeg ved jo, hvad Frank skal, så jeg tager mig selv i, at jeg egentlig bare står og ser på folks reaktion. Tænker, hvordan reagerer de på det her, at den der idiot i undertøj ødelægger den fine, fine koncert? Så det synes jeg var lige så meget værd. Jeg tror, det var meget fint. Sådan, Jeg tror, det var. Det var meget sjovt. Så skulle jeg lave en replik, så eftersynker vi. Skal jeg lige se. Altså, folk er jo i chok, ikke? Altså, hvad fanden er det? Det er jo idioten, ikke? Og Frank er i undertøj, ikke? Så Helmi, der spiller Stupid Man lige bagefter. Han er meget professionel, Helmi. Men det gav faktisk Helmis koncert et løft, synes jeg. Jeg synes jo, at det blev koncerten bedre af det, faktisk. Igen har vi gjort noget godt. Det er det, der skal til for at få Christian til at drikke. Jeg tror, jeg holder.
du altid sodavand. Er der slet ikke hul igennem, eller hvad? Jeg fik det. Jeg fik spolen i hulerne.